Hej, mit navn er Jonas, og jeg har taget over efter, at Christian Gjørdes er død. Vi skal teste den her Extremium Energy. Hvad snakker du om? Og hej, Gjør. Jeg troede, du var død. Det skal jeg først i morgen. Tror ikke på det. Jeg var sådan håbet, jeg kunne overtage din forretning. Nå, lige meget. Så kan du være med til at smage den her energidrik, som man forholdsvis ny, i hvert fald, hvad jeg har hørt om. Den dufter sådan hosler-agtigt og kult. Hvad smag? Smager præcis det samme. Smager helt vildt godt. Det er nogenlunde mellem kulde og hosler. Dem kan jeg. Hvis man tager hosler... Prøv lige at drikke igen. Hallo. Det er nogenlunde... Hvis I kender den sure for hosler, det søde... Nej, det søde for hosler og den sure for... Kulde for kulde. Så er det i midten. Så er det en blanding. Den koster kun 11 kroner. Mega billig. Køb den bare. Køb den bare. Og stjerner lige hurtigt. Statter og tanken kan I få den på. Og stjerner? 10. 6, Jonas. Hvad? Med hende der? Nej. Hvis I ikke ved det, så er Nimi 100 kamerakvinden lige nu. Nå, lige meget. Men I siger 6 så. Jeg nok siger 5. 6! Jeg må slå dig ind lige nu. Men tak for lige så med. Hej.